Moderne fly har nogle fantastiske autopiloter, og ikke mindst Airbussen, vi sidder i her. Flyveren her kan faktisk lande selv, hvis vi skulle synes, at det var ønskværdigt. Og så snart vi er kommet op i ca. 50 meters højde, så kan den faktisk flyve resten af turen på autopilot. Men i virkeligheden, så starter landing. Det er jo det, der er det sjove for os. Det er der pilothåndværket kommer ind i billedet. Så jeg lander næsten altid flyveren selv, medmindre af, det er meget tåget, så skal autopiloten gøre det for os. Så bliver vi tit spurgt om, er der nu bane nok, når vi skal starte og lande? Og der er det korte svar, ja, det er der faktisk altid. Der er rigeligt med bane. Inden at vi skal ud og flyve, så laver vi altid på vores computer, på vores iPads her, en detaljeret beregning af, hvor meget bane skal vi bruge i dag for at starte med den vægt, som flyet nu vejer. Vi taster vægten ind, vi taster banen ind, vi taster ind, hvor varmt det er og hvor vinden kommer fra. Og så får vi helt nøjagtigt de starthastigheder og landingshastigheder ud, som vi skal bruge. Hvis vi nu af den ene eller den anden grund, når vi skal ned og lande, ikke ligger optimalt, så vælger vi at afbryde indflyvningen og lave det, som vi kalder for en go-around. Det er fuldstændig udramatisk og er i virkeligheden bare et spørgsmål om, at vi giver gas på motorerne og flyver op i en sikker højde, og så starter vi vores indflyvning på ny. Det kunne være, fordi at vi ikke havde den optimale glidevinkel. Det kunne være, at vi var kommet for tæt på den flyvemaskine, som fløj foran os, og for tæt er i den her sammenhæng 5 km. Der er ikke ret mange af os, der spekulerer på den bil, der kører 5 km foran os ude på motorvejen, men vi må ikke komme tættere på andre fly under landing end ca. 5 km. Så laver vi en go-around og prøver igen. Og som sagt, landingsdistancen må maks være 60% af den mængde bane, vi har til rådighed, så vi har altid 40% i overskud. Og så lige til allersidst, når vi nu starter, hvis vi skulle være så uheldige, at den ene motor gik i stykker, så er der rigeligt med kræfter i den anden motor til, at flyet faktisk kan starte og stige, og så flyve tilbage og lande igen på en motor. Det vil meget ofte være den løsning, vi vælger, fordi det er det sikreste.